抽烟。有时候你在抖音上抽烟，你就不能。C'est pas un peu fini. C'est le réel fur fait mal. Le réel fait. Godt at tage vand. Jo, jeg har ikke andet. Jeg har ikke andet. Det gør vi. Men jeg filmer, så jeg ved ikke snart. Og så skal der være noget.
til bordet, når man lige får det der, og når man lige, og vi bare når,